Det bedste ved at være her i weekenden er at være sammen med ens venner. På Kerteminde Efterskole i en weekend, det er ret hyggeligt. Der plejer ikke at være sådan helt, fordi hele skolen ikke er der. Så det er sådan, der er mere stille og roligt. Nogle gange kan der ske nogle arrangementer, som, ja, det ved jeg ikke. Ja, men især i de weekender, som for eksempel den weekend nu, hvor vi kun er sådan 50 elever, der er det vildt hyggeligt, fordi så snakker man også lige den. Så snakker man også lidt mere med hinanden, og man sidder sådan på lidt færre borde og sådan. Ja, det er mega hyggeligt. Ja, altså et godt råd, når man er her i weekenden, vil jeg sige, er, at man hele tiden er åben for at lave noget. Hvis du er en, der kommer og spørger, om man skal spille et spil, brætspil eller se en film, så i stedet for at tænke, ej, det gider jeg faktisk ikke rigtig lige, så kan man jo overveje at prøve, og så tænke, det kunne da godt være, at jeg vil spille et brætspil, og så lige pludselig er det bare super sjovt, og så er vi en 5-6 stykker, der sidder og spiller et eller andet spil, og har det super sjovt. Altså, når det er weekend, så har vi nogle weekendchancer for ligesom få det til at køre ordentligt med mad og sådan noget. Så skal man op, og så skal man for eksempel lave aftensmad, og så hvis vi er det under 60 mennesker? Det er under 80 mennesker. Under 80 mennesker, ja. Så har køkkenet lavet mad på forhånd, og så skal vi bare varme det op. Hvis vi så er over 80, ja, så er der faktisk køkkenet. Så vi har alle sammen en chance, så der altid er nogen, der sørger for, at der er mad her til frokost, eller når man står op, så ligger der spejlæg på bordet, som man kan tage. Det sjoveste ved at være her i weekenden, det er, når vi alle sammen laver en fælles aktivitet, som det kan være på skolen, eller det kan være uden for skolen, at vi tager et eller andet sted hen, og når vi sådan sidder om aftenen og hygger sammen, og så måske også skal sove sammen. Så.